sådan en her, og sådan en her. Olli er med, og Amaldos er med. Er det startet lige? Ja. Hvor er vores seje Pikachu? Vi kan sætte den ned her, for den giver os godt lok. 8 har du. 8 celebration pakker. Hvor mange har jeg? Jeg tror, jeg har dig. Og så har vi vores... Og så åbner jeg. Så har vi lige vores Pikachu V her. sådan her. Så åbner vi bare her. Ikke pakker med op. Jeg har allerede fået... Nej, det er i alle sammen. Flere gange. Jo. Xerneas Og prøv at se den her Lugia. jeg fik ikke noget godt. Jeg fik bare en Kyogre. Ja. Jeg tager... Hvad de her Pokémon hedder. Hvad fik du? V! Du fik en Zacian V. Ja, Han fik Jeg en... kan Han vandt lægge den kort med første. den der, hvis der er. Ja, Yes. jeg lægger kort med her. 1-0 siger vi bare. Jeg kan se noget udser. Må se. Jeg fik lige en Gold Star Umbreon, mand. Og en Zacian V. What the? Nej, nice. Skal det? Det var super flot. Fix this new. Jeg håber, du får en Charizard. Tillykke med det her, Olli. Tak. Nej. Okay, selv her. Hvad får jeg? Mew. Mew. Du fik en Birthday Pikachu. Birthday Pikachu. Oh, ja. Du kan faktisk skrive dit navn deroppe, så står der Ollis, eller Aaron Pikachu. Okay. Det er fandme nice. Det er fandme nice at få en Birthday Pikachu. Og så må jeg åbne. Ikke en skat. Ja. Hvad? Jeg fik 2 kodekort. Nice. Jeg fik en Etterpack. Everpack. Jeg fik en Etterpack. Jeg fik 2. Den kan jeg godt. Bare det siger Virkelig meget. Wow, karaoke. Ja. Nice. Ja. Ja. Jeg elsker de Pikachu her. kommer lige. Energy. Og sådan, så jeg kan se, det er et gult kort. Sunbreak. Seedot. Electrike. Der kommer noget med Det var en kodekort, jeg havde det. Yeah. Fanpik. Jamen. Yama. En Amazing Rare. Amazing Rare. Samicenta. Ja. Og Den en viser vi lige her. Kurgang. Jeg har kun én Er par det ikke flere tilbage. til fronten eller hvad? Jo, det er 4 til fronten. Oh. Og det er okay, her er Rare. Tusind mig. Skat. Jeg har snart ikke flere pakker tilbage. Med åbningen af de pakker, men så er det kort stadig. Hvad er det? Får jeg en badass Pikachu? Tror jeg. Badass. Charmander, jeg købte. Tilbage fra Swirlex. Snover. Blizzle. Reverse Hollow. Og... Charizard her Kom så vis det. Så er jeg oppe ved. Wow. What the duck said. Nice. Hej. Ej, du har fået den samme pakke, har du ikke til mig? Ja, Så den nice. der. Jeg gav mig den her til. Ja, den er meget udbredt. Nice. Er jeg bare god til at puste? Ja, hvis jeg ikke får noget godt, så er jeg stadig tilfreds med at få det. Ikke sandt, ser jeg? Men husk at like og subscribe. Ja. Det er det, man gør. Altså, Vi. Jeg bruger film. Victor. Nu går du også til... Så GS'en, tak. Okay, Kom så. Yes! Jeg skal til at se. mit kodekort. Hvad betyder Jeg tror, jeg det? så den med i Max eller et eller andet. Det der, det er også noget, jeg Nu fik. lader du være. Der er en sort kat. Fik kodekort. Men den her, den fik vi her, den anden. Du får. Håber. Okay, jeg siger det bare. Okay. Og så har jeg jo den her, den jeg fik. Se Pokémon'erne. Temchino, Reverse Hollow Carvini. Og en Orbeez Reverse Hollow. Jeg sætter jo alle de her, alle dem, der bare har et eller andet, jeg Jeg har en synes, Reverse Hollow.
der ser ud af Jeg noget. har en Magi. Jeg har en Og så Nikita. Surfing Pikachu. FIFA. Jeg giver den en. Og sidste Megan, Og et eller andet sjovt, Megan, som får jeg din synes, jeg kode ikke ser på? så tit. Dem sætter jeg Nej, i, men dem skal jeg i bruge den her. online. Spiller han online? Ja, selvfølgelig. Der har en Pikachu vinger til Randi. Jeg har puttet Jerry's og Vinger Shiny. Så har jeg alle de her. Nej, regnbue. Nej, Shiny Vinger. Det er det. Nå, Sidste morgen. Hvad var jeg sige? Ej. elsker Det her, det var den her, dit den ser kort. bleg ud, ikke? Ja. Og Rose Tower, og det er Denny. Ja. Men så tager vi den der. Det var videoen i dag. Ja, ses i næste video.